Velkommen til det traditionsrige Bebop udstrækning 2010. Og det er vores ære, Jakobs ære og Jakobs ære, og at udtrække hvilken farver de forskellige. Ja, det er jo en herlig dag i dag, hvor vi skal udtrykke farverne, men skal vi ikke hoppe direkte ud i det? Lad os hoppe direkte ud i det. Vi starter jo med vores fuldstændig tilfældige udtrækning. Og jeg tror vi starter med bjørnene, som i år bliver... Ja, det bliver spændende. Bjørnene bliver i år lilla. Altså bjørnene bliver lilla. Ja. Så har vi den næste klan her, det er birkeklanen, som i år bliver... Det bliver spændende. Birkeklanen der bliver... har en fin tradition for at være sølv, men nu må vi se her. Birkeklanen bliver orange. Simpelthen i år, birkeklanen bliver orange. Det næste, det er einhejerne, så vi vil se her, hvad bliver. Det er åbnet. Det er spændende at se, hvad einhejerne bliver i år. Kongeblå! Det var en overraskelse. Einhejerne bliver i år kongeblå. Ja, hvis du vil åbne den næste, skal vi tage jægerne. Skal vi tage jægerne? Vi tager jægerne, skal vi se, hvad de bliver i år. Jægerne i år, de bliver grå. Så i år bliver jægerne grå. Så synes jeg, vi skal hoppe videre til en gammel klaner, for det lyder berserkerne, og lad os se, hvad de bliver. Det er spændende at se. Lyserød. Berserkerne bliver over lyserød. Og vil du hoppe direkte videre til Odin-klanen? Jeg hopper ned til Odin-klanen og ser, hvad farve de bliver. Det bliver spændende. Odin har jo lavet ved os mange år. En spændende tradition for ikke at vinde noget som helst. Ja. Det må vi lige se. Men skal vi se, om vi kan gøre det godt i år. I år, så skal de spille i rød. Altså Odin spiller i rød. Ja. Så skal vi videre til Palna.dk. Nu skal vi se, hvad Palna.dk bliver. Det bliver spændende. Nogle debutanter på Bebop-markedet, kan man sige, spiller i grøn. Palna.dk spiller i grøn. Og skal vi hoppe videre til den sidste klan på programmet, Destinus. Vi skal aftale, hvad bliver i år. Ja, det er spændende. Skal vi se, hvad vi kan få den her. Destinus 2009 skal spille i brun. Også i ja. Vi spiller i brun her. Udover det, så skal jeg huske at nævne, at Michael Mansdal fra Berserkerne får lov at spille i gul i år, i det at han vandt sidste år. Vi har altså vinderfarverne. Michael Mansdal spiller i gul. Udover det har vi Tina, a.k.a. Fuglen, bedste kvindelige spiller, som får lov at spille i forklæde. Dog er der endnu uvist, hvem den bedste ungdomsspiller er. Vi takker af for Bebop-turneringen. She got me in a